Velkommen til Jablo Adventure. Det er noget, jeg har bestemt, at det skal hedde. Og det bliver 4 lidt svære tricks. Men skal vi ikke bare komme i gang? Fuck away, pussy! Hej. Det skal du ikke have gjort nu her. Okay, så det her er et første træk, og det er at få den op på stangen. Så I kan se stangen, og her kan I se derovre. Så det gør, I kaster tørpen sådan lidt smule opad, og så tager I stangen ind under den, så den er kommet op på stangen, ikke? Men så har den her på stangen, så husk at balancere den inde på midten, fordi ellers så falder den af. Sådan her. Så falder den af. Så griber den bare på stangen igen, ikke? Eller ned på snoren. Kaster den igen. Der. I skal nok øve på at få den kunne få den op på stangen. Det er hele taget. Men det kan godt være lidt svært. Men når I lærer at få den op på stangen. Jeg fejler lige der. Den er lige før. 2 sekunder. Den er på køkken. Sorry, jeg er dårlig. Den er på køkken. Der. Sådan der. Så jeg skal få den op på stangen, ja. Okay, så nu har den op på stangen. Og så tænker man, hvad så? Skal der noget andet? Det er måske lidt kedeligt. Du kan tage den ene stang, eller den anden stang, ind under lige der. Og så kan du fjerne den første stang. Så nu har du fundet den anden stang. Hvis jeg lige kan få den op på stangen igen. Så skal I have lidt mere fart på. Jeg kan lige så slå mig selv i hovedet stang. Der. Nu har jeg den på den her stang, ikke? Så i stedet for at tage den ned over sådan der, kaster den over, griber på den anden stang. Det skal I nok også øve lidt på, hvis I ikke har prøvet det før. Og på den anden igen. Og så kan I sådan lege lidt rundt med den, hvis I ved bedre selv. Hvis I forstår, hvad jeg mener. Så ja, det var sådan cirka det er tricks, så man kan bare lege rundt med den. Nu skal den ikke falde af, fordi så ser det ikke selv sig ud. Så fint, ikke? Så ja, det var tricks nummer 1. Det er nummer 2 trick. Ja. Det er lidt svært. Men ja. I holder den sådan lidt nede, og så tager I foden derover og derover, og så lige. Boom. Og så, når man er blevet meget god til det, så kan man bare lige. Altså bare meget hurtigere, ikke? Men jeg er ikke lige så god. Men i hvert fald, det er fint nok. Videre til næste trick. Hej, undskyld hvis jeg ikke kan se særlig meget, fordi vi er udenfor. Og undskyld hvis jeg ikke kan høre den så meget heller. Fordi det er sådan, der er ret meget vind herude. Men det tredje trick er et kaste op i luften og fritidstræk. Det I skal gøre, I skal huske at have snoren streng. I skal huske at have den sådan strak. Så sådan på en måde sådan lidt sådan her. Det er bare strak. Du kaster den lige op og griber den med den måde. Der. Jeg har en lidt lang snor, sådan ramte jorden. Men jeg greb den, og jeg holdt den sådan her oppe. Hvis I ikke holder den strak, så kan det være meget svært at huske, hvis I nu ikke holder den strak. Så griber jeg den. I skal huske at holde super strak, fordi ellers så griber jeg den ikke. Jeg vil lige gøre det en gang mere, eller 2 gange mere, så I kan se det ordentligt. Vi ender på at køre. Så vi kan sådan op. Der. Og en gang mere. Der kom lige min arm der. Men ja, det var tredje træk. Lad os se det sidste. 4. og sidste trick. Og det her, det er måske det sværeste. Men det kan godt være, det er lidt nemmere. Men det I gør, det er, I tager stangen derover, så er der sådan et hul, og så tager I den derover, så bliver sådan et kryds, så drejer I her, og så bare gør sådan der. Undskyld, men det er lidt svært, for nogle gange, så ja,
så bliver det sådan lidt til den ene side og til den anden side. Det kan godt være lidt svært. Og ja, jeg prøver lige at lave det igen. Hashtag han er pro. Klar? Og så... Gie. Lige stille. Og når I er meget gode, så kan I nok bare gribe den der, men jeg er ikke så god, for jeg lærte det for en uge siden eller sådan noget. Lololololol. Jeg sagde ikke noget. Hvad du gjorde? Du sagde lololololol. Og du sagde Det var sgu da med vilje. jamen, det kan godt være lidt svært at se hernede. Fuck over det på sig. Far. Like min video.